Yo, hvad så YouTube, og velkommen til den video, hvor vi i dag skal begynde en helt ny serie, som jeg virkelig har glædet mig til at lave. Det er min nye Path to Glory serie. Det var en af mine sidste videoer, så spurgte jeg, om I var interesseret i, at jeg lavede en Path to Glory, og jeg fortæller reglerne lige om lidt. Og I var helt sindssygt positive på det. Der var en, der skrev en like for Path to Glory, der fik over 100 likes, tror jeg, og det er sindssygt. Så tusind tak for, at I også kan se det fede i det her, og ja, skal vi egentlig bare komme ind til de regler, jeg har fundet indtil videre. Jeg har egentlig kun to regler. De simple er, det simple i den her serie er bare, at jeg kun åbner pakker for de penge, jeg får. De coins, jeg får, og jeg må kun bruge de spillere, jeg får for pakker. Jeg må ikke gå ind på transfermarkedet og købe nogen, hvis I forstår. Og det synes jeg kunne være mega, mega fedt at prøve, og sådan, du kun må bruge spillere, du sådan, ikke selv har købt, så du ikke selv kan bestemme, hvordan det hold kommer til at se ud af det. Håber jeg også, I synes, det er interessant. En anden regel, jeg sådan har tænkt på hver gang, vi vinder en, division, eller vi kommer videre fra f.eks. 10. til 9. division, så må vi gå ind, og så for de spillere, vi ikke bruger, smide dem ind i en squad building challenge, så vi også kan få nogle spillere derfra. Og hvis I har nogle andre regler, som I synes kunne være interessante at få ind i den her serie, så smid dem ned under i kommentaren, og jeg vil blive glad, hvis I gad at hjælpe mig med den her serie. Og igen, hvis I gerne vil have en episode mere af det her, så giv den et like, skriv ned under, hvis I godt kan lide den her serie, og I gerne vil have mere af den. Men jo flere likes, jo mere får jeg lyst til at lave serie. Ja, men skal vi egentlig komme ind og kigge på det? Jeg har lavet en helt ny bruger, og I kan se op i hjørnet, at vi har nogle coins, og det vil jeg så håbe, vi kan starte med at åbne en pakke fra start. Det er vores hold. Vi har nogle guldspillere hernede, som vi kan putte ind på holdet, men I kan se på holderen, eller chemistryen, som jeg kalder det, at den 71 er en rimelig god chemistry, så det er helt fint. Her har vi nogle træneropgaver, så jeg tænker, at vi starter med at klare nu, og så spiller vi i nogle kampe. Okay, jeg har fire forskellige, der allerede er klar til at blive indløst. Altså indløst den der kom i gang, hvor vi et stadion dog. Okay, lad os se, hvad vores anden præmie er. En bronchepakke. Lad os åbne den, og vi kan bruge alle de her spillere. Husk på det, for det er en bronchepakke. I behøver ikke at se, hvem fanden der kommer op. Det er jo lige meget, det er guldpakker det her. Ved du hvad, vi gemmer de her. Vi gemmer også kontrakterne, for vi har virkelig brug for kontrakter fra start. Okay, en anden ting, jeg måske lige vil implementere, eller putte ind i den serie. Hvis jeg har brug for fitness, kontrakter eller skadekort, må jeg gerne købe dem med. Jeg må ikke købe nogen som helst spillere, bare lige så det også er på plads. Og det er fedt nok, den der. Lad os tage dem i stedet for. I stedet for de der sorte udtrøje, så de gerne. Og vi skal have nogle fede trøjer, eller så går det jo ikke det her. Er bedre end andet, så lad os bare kviksætte det for 15 coins. Nu er vi rige, for nu er vi for 15 coins. Lad os se, om vi kan få nogle flere. Og kæft hvor det er fedt, det er undskyld bander, men det er nemlig lækkert at begynde en ny serie, så prøve noget af det her. Hvad får vi her? Vi får et holdhåndsfokus. Hvordan vi gemmer den bare, jeg kan kviksætte den på noget lige, hvad jeg ikke bruger for den. Sådan ikke, jeg bruger det ikke. Og en sølvkontaktpakke. En kontaktpakke, okay. Godt, så har vi en præmie med. Lad os se, hvad det er. Det er en lånt spiller. Okay, ved du hvad vi vælger? Okay, vi har fire valg her, tror jeg. Ja, vi vælger of course Hazard, altså uden grund. Ellers skulle vi tage ham her i 16 kampe. Lukaku i 8 kampe. Jeg kan ikke lade være med at tage Hazard. Det er kun 5 kampe, men ved du hvad? Vi henter Hazard, og så venter vi måske lidt med at bruge ham. Jeg ved det ikke. Åh, 100 coins. Dummeste pisse. Ja, giv mig nogle coins. Vi kan ikke gøre mere nu, så vi må egentlig klare de tre sidste scener. Og så tænker jeg egentlig, at vi skal købe en pakke og komme ind til en kamp. Promopakker. Hvilke promopakker? 45.000 får vi egentlig i forlige, og 15.000 er nok lidt for svært. Så vi åbner en 7.500 pakker. Så håber vi kan få noget sindssygt. Ikke nogen walker. Det er heller ikke det, jeg tænkte på. Okay, vi får en wear. Lad os se, hvad vi får. Ej. 76 rated. Okay, vi kan bruge ham i det mindste. Okay, Damian. Okay, det er ikke noget dårligt det der, så lad os gemme alle dem her, mens vi kan. Jeg tænker egentlig, vi gemmer alt ud over de her to. Det var vores første park, vi kan bruge de der spillere, men jeg tænker egentlig bare, at ikke vi bruger dem for nu, og vi lige spiller med det her starterhold i første kamp. Så lad os gå ind og så spille en kamp. Lad os se, hvad han har. Nej, han har også et helt bronzehold, det er lækkert. Han har bedre hold end mig, men det er lige meget. Road to the top. Okay, vi spiller mod en anden. Spiller mod en anden YouTuber, tror jeg. Lad os nakke ham. Vi må ikke håbe, jeg taber. Jeg har ikke lyst til at tabe allerede, men er det der, vel? Eller det ved jeg ikke, om han er, men det ser sådan ud. Sådan. Allerede. 1 minut inden. Og vi får en 1-0. Det er fantastisk. Vi skal også tænke på, at vi får flere præmier af bare at spille den her kamp, så det er mega lækkert. Fordi okay, vi er stadig i live, men for satan. Jeg synes allerede, det er interessant at starte noget helt nyt. Det er lang tid, siden jeg har spillet sådan her jo. Med FIFA, ja. Kom så. Kom så, Jones. Jones, for satan. Jeg troede, at det var bare kunne finde mig.
Åh. Oh. Hvad? Hav fanden. Nej! Åh, oh, okay. Hvad sker der? Hvad fanden skete der? What the fuck skete? Jeg taklede ham, og så fik han den igen af en eller anden årsag. Og hvordan han scorede der, ved jeg ikke. Come on, man! I lader mig løbe igennem for let! Ej, så får han bolden igen. Come on, det er seriøst. Hans hold er jo lige så lort. Kom nu, det kan ikke være så svært. Jeg er totalt fynvågen lige nu. Jeg tror lige... Jeg tænkte bare, det mener du ikke, det der. Mener du fandme ikke, det der. Stille ud! Renny. Du ser ham. Kom så, min ven. Nu fyrer du det lort ind. Yes, Murphy! Sådan! 2-1. 2-1. Sådan. Åh. Nej, jeg tror lad os lige der var hurtig nok for et sekund. Come on. Bang. Nej. Men fint nu. Vi kører godt. Det kører godt det her. Kom så. Fortsæt. Fortsæt, mand. Kom så. Vossen. Ja. Jeg kaster den til. Jones, sådan, mand. Målmand kaster sig endda til den forkerte side. Men det er lige meget. Det er et mål. Et komisk mål. Det er fint nok. Hvor fanden kaster han sig til den forkerte side? Jeg tror, jeg skød. Jeg ved det ikke, mand. Han er jo totalt bronze. Det er fordi vores målmand er sjældent bronze. Han er meget bedre. Durr! Nej, nej, skat! Nej, skat! Oh, fuck. Han tog... Vores var fuldstændig. Ja, det er det samme. Åh, Jones, du er fandme dårlig. Det er helt sindssygt. Men vi vinder kampen i enden og får de 3 point, vi mangler. Og så får vi endda en præmie, en pakke, eller det var 3 guldspillere, tror jeg, vi får. Og vi får 456 coins. Lækkert. Lad os få vores præmie. Og det er 3 kontrakter. Yes, jeg troede det var noget andet, men ind der, og så whoop, så har vi nok tjent 150 coins eller sådan noget. Jeg er mega glad. Ja, 150 coins. Jeg kan ikke rigtig gøre noget af de 3 der nu. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går ind, og så prøver vi at forstærke holdet. Billemands spillelyst, de nu begynder at danse. Hey, vi har fundet bedre en. 84 i hurtighed. Lad os lige smide ham ind og se, hvordan det kommer til at gå. Sådan, mand! Lækkert! I'm sorry to say it, men det her det er faktisk det eneste, jeg kan gøre. Vi har smidt så helt vores højre side faktisk af guld nu. Vi har fået lidt mindre holdere, men for bedre spillere, det er værd, det er villig til at gøre. Nå, jeg har lige brugt nogle af de der, jeg ved ikke hvad det hedder, FIFA ting. Nu har vi i hvert fald Luis Suarez, og der har man Rodriguez Mkhitaryan, og endnu en har sat på lån. Så vi smider egentlig bare dem ind til klubben. Lad os se, hvad hans hold til. What? Nej! Oh my god, okay, jeg ved, at han har sinnes på mig, der er en del nye ansigter på de her kort, så Walcott, oh my god, Dembele og Tar. Det er godt det, og det er virkelig ikke godt det, vi er imod fuld guldhold, og vi har kun sådan 3 eller sådan noget der, så vi må håbe, at vi kan slå igennem på det her, fordi han har dårlig kemisk. Back to glory, come on. Chapman. Send ham 5. Oh my god, kom så foran. Kom så. Bossen! 2-2! Hurtige mål på 2 kampe. Ah, oh, hvor er det lækkert, man. Sådan, vi er foran mod helt guldhold. Det er det bedste, vi kan gøre lige nu i hvert fald. Oh my god, I know what it was. Tag bolden fra ham. What the fuck was that? Oi. Chris Vava. Nej! Chris Vava, eller hvad fanden du hedder? Chris Vava. Fuck, det var tæt på, man. Juan Villa. Oi. Enter. What the fuck? Kom nu, bossen. Gå imod bolden. Okay. Okay, Kurosawa. Okay, Kurosawa. Okay, Kurosawa. Nej, Kurosawa, man. Det var flot. Men det er ikke slut endnu. Den. Den er meget blank. Nå, fair nok. Nej, come on. Det er kun Silesen, det er ikke. Nå ja. Tjek, tjek. Det er den samme. Kurosawa. Kurosawa, du fyrer den af. Sådan, Kurosawa. 2-0 mod et helt guldhold. Og vi er lortespillere, men alligevel kommer de igennem, fordi at de er sindssyge nok til at kunne score et mål. Alligevel. Fanden betyder det. Nej, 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 nej. Skrrr! Hvorfor er jeg begyndt at sige det der? Jeg lyder som sådan en papegøje. Åh... Oh, Murphy. Damn, jo.
Oh, Murphy, du er for vild, mand. Send den til Murphy igen, han er for vild, han skal simpelthen stærke bolden igen. Murphy. Ah. Abe. Vi tager det helt med Abe nu. Tager det helt med Abe. Ah, han var ellers god nok, Abe. Jeg troede, den gik ind og tænkte, hvad fanden laver målmanden? Nej. Hvor kæft, mand. Hvad sker der for ham ellers? Han har jo ingen tanke i, hvad fanden han laver der heller ikke. Will Smith. Det er godt, det der. Chaplin. Bang. Der var sejt, men du skulle, der skulle alligevel, der var... Okay, der var sejt. Godt. Jeg kan ikke mærke, at Kim Jong-un er så dårlig igen, altså. Kun sabber. Kusama! Oh, Kusama! Okay, han er vildt nok ham der. 62 rated, man. Han gør også noget der. Det er fandme flot. Han skubber ham bare væk, han tænker bare. Du skal ikke gøre noget her. Jeg har rovn i bukserne. I så hvorfor han ikke skal være bronzespiller. Lægger den videre til bossen, som er bossen. Lægger den videre til Chaplin. Chaplin, kom ud. Ej, jeg skulle ikke lagt ud af det. Jeg skulle bare køre med bossen. Yes, vi vinder 2 ud af 2 kampe. Vi får en del coins nu, vil jeg mene, for jeg har sat en lønbonus på 1000. Vi får 1523, rimelig gode penge for en kamp. Som I kan se, så har vi en del trøjer, jeg lige har købt, bare for at fikse dem, du ved. Jeg købte dem for de der coins der, det må jeg egentlig godt, tænker jeg. Så længe jeg ikke køber spillere. Og det er ikke engang for FIFA coins, det her. Lad os se, hvor meget det giver. Det giver nok til en 5K-pakke. Sådan. Lad os fikse alt helt pæs, vi har ikke brug for det. Og så kan vi åbne en normal guldpakke. Det vil jeg normalt ikke gøre, men fordi vi er så kort ind i serien, kan vi lige så godt gøre det. 5.000 coins. Lad os håbe, vi får en, en sjælden guldspiller. Det gør vi ikke. Måske var det ikke det værd. Nå, det var de kraftede med. God damn it, man. Okay, vi gemmer de her tre spillere. Vi gemmer kontrakterne. Vi gemmer fitnessen. Skal vi have den der? Vi skal godt tage en orange badge. Det ser fedt nok ud, det der. Vi gemmer det der. Vi gør det her til vores aktive emblem, for jeg synes, det er flot at have en fugl af en eller anden grund. Og lad os se vores bold. Vi gør den her til vores bold. Men altså, håber I kan lide den første episode her. Så er en like, hvis I gerne vil have flere, episoder af den her serie. Jo flere likes, jo mere har lyst til at lave dem, så like, skriv, hvis I kan lide den ned. Underskriv, hvis I har flere regler til den her serie, så vi kan måske kan gøre noget mere ud af det. Og ja, så håber jeg virkelig, I kan lide den her, for jeg ved faktisk at filme den første episode her. Det er altid hyggeligt at starte en ny på det Ultimate Team. Og også serie for den sags skyld. Så like, subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu. Og ved du hvad, så tænker jeg egentlig, vi ses i næste video. Håber I kan lide det her, og ses.